BUPL Storkøbenhavn har kurser, konferencer og temadage for dig som er medlem. Det meste det er gratis. Cirka hver anden måned har vi torsdagscafé. Her inviterer vi forskere fra den pædagogiske verden til at fortælle og holde oplæg om det, de nogle gange kan. Vi har haft besøg af for eksempel Grete Krag Møller og Dian Sommer. Torsdagscaféen er lige umiddelbart efter arbejdstid, så vi giver en sandwich, kaffe og te. På BUPL Storkøbenhavns hjemmeside www.bupl.dk/Storkøbenhavn kan du tilmelde dig BUPL Storkøbenhavns nyhedsbrev. Det er meget let at tilmelde sig. Er du først tilmeldt, vil du automatisk få informationer i din mailbox om møder, kurser, konferencer med videre. I slutningen af det her tv-indslag vil du kunne se vores hjemmesideadresse, hvis du altså ikke fangede den lige. BUPL Storkøbenhavn har kurser og konferencer, der er skræddersyet til ledernes udfordringer og behov. På vores hjemmeside kan du læse om vores mange aktiviteter. Adressen kommer her.